Hej vægt! Så blev det februar 2019, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad det her for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning, og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Så skal du smide mig en besked, og så finder vi ud af det. Den her læsning, det er til vægt, sol, måne og ascendant. Jeg vil altid anbefale dig at se din ascendant og månedslæsning, fordi nogle måneder vil de altså resonere bedre til dig, end dit soltegn gør. Når det så er sagt, så vil jeg lige benytte lejligheden til at takke Energiernes Hus for det fantastiske arrangement, som de har lavet her i januar måned. Energiernes Hus er et nyt helse- eller velfærdscenter i Auning på Djursland. Og er du i nærheden af det område, så vil jeg helt klart anbefale dig at opsøge dem. Det er nogle fantastiske lokaler, at de har der. Og så synes jeg, vi skal se at komme i gang, fordi jeg har en masse budskaber, jeg gerne vil fortælle dig. Vi starter med, hvordan du har det her i februar måned. Og du har fået kortet 5, og der ser vi et skib, der kommer flyvende. Så mange vil planlægge deres sommerferie eller planlægge ferie i alt almindelighed her i februar måned. Nogle vil måske endda tage på ferie her i januar måned. Så har vi alle fuglene, og fuglene symboliserer dit netværk, så dit netværk er i den grad i fokus her i februar måned. Du har brug for at tale med dine venner, og du har brug for at vende situationerne med dem omkring alt det, der sker i dig, fordi du har brug for at træde nye lande, du har brug for at opstarte nye projekter. Du er fuld af selvtillid og selvværd. Og der er bare ikke noget, der kan få dig ned med armene, skulle jeg til at sige. Hun har sågar bygget sine egne vinger, så det er nærmest som om, at det flyver bare derudad for dig her i februar måned. Og vi har altså alle de udenlandske flag her, så der vil altså være mange derude, der simpelthen tager på en rejse her i februar måned. Overordnet kan jeg sige, så handler det altså også om at få tandhjulene til at hænge sammen. Der er en masse løse ender, som bliver bragt sammen her i februar måned. Nogle projekter, som er opstartet, som du også får styr på. Så har vi træet her, som føler du dig rodløs, føler du har svært ved at fokusere din energier, så du kan blive grounded, så vil du altså have godt af at komme ud og rejse, fordi træet det sidder altså i skibet, og skibet er altså et symbol på en rejse, et eventyr, du skal på. Og det behøver altså ikke at være en uge, det kan altså også bare være en weekendtur på kroophold, altså, men en enkelt overnatning vil altså være godt for dig for at komme lidt væk fra de vante omgivelser. Men der er i hvert fald fokus på udvikling. Der er fokus på at få det varme og det kærlige frem i dit liv, og få noget mere glæde ind i dit liv. Det er sådan primært det, jeg ser. Der har været mange tunge energier i dit liv, og det siger jeg på grund af de mørke skyer heroppe, men de mørke skyer er på vej væk, så ved, at der er bedring til luftforandring for vægten. Vi fortsætter lidt i de tunge energier, for det næste kort, det er 10 svær. Så der er altså der er rigtig mange tanker, der er rigtig mange frustrationer, og lige nu er det altså det, der er med til at tryne dig lidt. Så måneden starter altså lidt hård. Du kan næsten se, hvordan solen den er på vej op i horisonten, men det er altså lidt smertefuldt at være dig. Måske du er gået ned med influenza her i februar måned, i starten af februar måned, og det er det, der simpelthen tager alle dine energier. Men det kan også bare være, at du er lidt energiforladt og har svært ved at tage dig sammen til at få
få gjort de ting, som du ligesom har sat dig for. Vi har vandet her, og vandet danner næsten sådan en halvcirkel, så du er altså i en afsluttende cyklus, men fordi at cyklusen ikke er helt afsluttet, vi siger ikke hele cirklen, så vil de her lidt tunge energier altså fortsætte ind i marts måned. Men det er selvfølgelig et bevidst valg, du træffer i forhold til, hvad skal have lov til at fylde i dit liv. Hvad hedder det? Når det så er sagt, så har du fået mønternes knægt. Mønternes knægt, han er på vej fremad. Han er klar til at kæmpe med det, han tror på. Han har sat øjnene, sin kærlighed, kan man sige, på et nyt projekt. Og nu er han altså på vej derhen. Og det føles lidt som ingemandsland, fordi at vi har sneen her i baggrunden. Og du kan ikke rigtig se det, men det sneer faktisk på kortet. Så det føles lidt ensomt, den her proces, som du gennemgår, men du har brug for at gøre det for dig. Det er noget, der bringer vækst. Det er noget, der bringer dig styrke fremadrettet. Også selvom det er lidt ensomt at være dig i starten af februar. Når det så er sagt, så bringer den her tur, som du er på, den bringer dig altså vækst. De 10 mønter handler altså om en kæmpe udvikling, du gennemgår. Vi har regnbuen her, for enden af regnbuen er der en pose penge. Så måske der kommer lidt ekstra gyser til dig her i februar måned. Men det handler også rigtig meget om at se dig selv i øjnene. Og gøre op for dig selv, eller hvad hedder det, finde ud af, hvad er det egentlig, du gerne vil opnå? Hvad er det, du gerne vil have? Der er masser af kærlighed. Der er masser af nye begyndelser her i februar til dig. Og der er rigtig meget vækst. Vi har staven hernede. Og stave handler altså om at finde sit rodfæste. Så du er altså i den grad ved at sætte dine rødder her i februar måned. Så selvom energierne er lidt tunge, så ved, at det er for, at du ligesom kan få plantet dit fundament ordentligt og trygt her i februar måned for resten af 2019. Og det er altså en kæmpe sejrsfølelse, du er på vej over imod, for du har fået sværdenes S'er, altid en ny begyndelse. Så ved, at selvom det er lidt tunge energier til at starte med, så slutter måneden altså i hopla. Du lykkes i den grad. Det handler bare om, hvor er det, du fokuserer dine tanker. Dine tanker er den grad med til at forhindre dig i den her udvikling. Så husk at booste dig selv med positive energier og positive tanker. Det kan godt være svært i perioder, men dine tanker er altså med til at føre til sejr. Og når vi har svært, det handler om kommunikation, det handler om vores tanker, så dine tanker bliver altså også lettere i løbet af måneden, og du bliver bedre og bedre til at formidle det, som du tænker, det du har på hjertet, det du føler, det du mener, det du synes, det du tænker. Og der er vækst, der er energier fra universet. Og selvom du ikke rigtig kan mærke den her fremgang, selvom du ikke nødvendigvis kan se den udvikling, du gennemgår, så kan du ikke undgå at vinde i sidste ende. Så du kan kæmpe lidt imod med energierne, eller du kan go with the flow, uanset hvad, så kommer du til at stå stærkt i februar måned. Det sidste kort, jeg har trukket til dig, det er Stavenes Dronning. Og Stavenes Dronning, hun sidder med de her tre solsikke. Og solsikke, de tre solsikke serier altså handler om særlige tre relationer, der er i fokus. Det kan være din arbejdsgiver, der er i fokus, hvor du virkelig
blomstre i den her proces op på arbejdet. Det kan være i forhold til nogle ting på hjemmefronten, men det kan også være nogle helt personlige ting inde i dig, som du simpelthen får styr på, som er med til at udvikle dig her i februar måned. Du bliver altså mere og mere grounded, du bliver mere stærk rent energimæssigt. Og for dig, der sidder derude og er single, så vær åben for en eventuel partner, fordi der er virkelig sex på tapetet. Det bliver sjovt på lanet. Så har vi de varme farver på den ene side af kortet, og vi har de lidt mere kolde farver på den anden side af kortet. Så det er ligesom om, at der er lidt ubalancer i energierne, men det vil altså også stabilisere sig, når vi kommer hen til slutningen af februar måned. Alt i alt så er det en måned, hvor du virkelig får ryddet op i dine energier og bliver meget mere balanceret, og du kommer i den grad til at sejre med de ting, som du kaster dig i gang med. Jeg har trukket en krystal, og det kort, du har fået, det er guld. Guddommelig indgriben. Gud sender dig mirakler som svar på original oprigtige bønner. Så bær noget guld her i februar måned, for det er altså i den grad med til at styrke dig og hjælpe dig igennem hele den her proces. Det var, hvad jeg havde til dig i den her omgang. Jeg håber, du får en helt igennem fantastisk februar måned. Tak fordi du deler, liker og kommenterer min video. Du kan tro, det betyder alverden for mig. Smid en besked, hvis du ønsker en personlig læsning. Og ellers så ses vi i marts måned til endnu et nyt oplæg. Kan du have det godt? Hej!